Vi er Danmark. Vi gør Danmark bedre. Det vi står indenfor er... Børn og unge i folkeskolen skal have flere timer. 30 timer fra 0. til 3. klasse. 33 timer fra 4. til 6. klasse. 35 timer til 7. til 9. klasse. Vi går også inden for, at der er et godt dyrevelfærd, at mennesker, som mishandler dyr, skal straffes hårdt, og at der er ordentlig transport med dyr. Vi går også imod videnskabelige dyreforsøg med levende dyr. Vi mener, at dyreforsøg skal forbydes og erstattes med computerteknologi og kunstig væv. Vi er imod, at der skal serveres halalslagtet kød i danske børnehaver og skoler, på grund af et muslimsk mindretal. Danske børn skal ikke tvinges til at indrette sig efter muslimske traditioner. Vi er Dansk Folkeparti. Vi gør Danmark bedre.